jeg har lige trænet, og det er simpelthen så lækkert at træne. Jeg elsker det. Og kunne du også godt tænke dig at starte op på at træne, men er det måske lidt svært at komme i gang? Så kan jeg lige give dig sådan lidt tips, du måske kunne tænke over, som måske kan gøre det lettere for dig at komme i gang med at træne. Det vigtigste, som jeg ser det, så er det helt sikkert at finde ud af, hvorfor vil du træne? Hvorfor har du, altså hvad kunne være godt for dig ved at træne? Hvad kan du vinde? Hvad kan det give dig ved at træne? Jeg kan i hvert fald fortælle, hvad det giver mig. Så kan det være, at det sådan kan give dig nogle ledetråde til, hvad det kan give dig at træne. For mig, ja, altså jeg har faktisk lidt af depressioner, sådan mere eller mindre hele mit liv. Og det er simpelthen, altså det er træning, der hjælper for mig. Det holder mig sådan... sådan mere eller mindre i godt humør. Det holder i hvert fald den der grimme del af depressionen langt væk. Så det er helt sikkert den største årsag til, at jeg træner. Så holder det mig jo også altså, stærk og sund. Jeg kan godt lide, at min krop er sund, at jeg gør noget godt for min krop ved træning. Så har jeg jo også det her synshandicap, og det gør også, at jeg kommer til at stå i nogle uhensigtsmæssige arbejdsstillinger engang imellem. For eksempel hvis jeg laver mad, så har jeg jo stadigvæk noget restsyn, og jeg kan altså godt lide at prøve at se, hvad jeg laver. Så jeg står altså bogstaveligt talt med næsen nede i bordpladen, og det får man altså ondt i ryggen af. Det ved jeg godt, jeg skal vende mig til at bare mærke med fingrene, men... jeg vil bare gerne se så meget, jeg kan. Men ved træning igen, så gør det, at jeg ikke får skader ved at stå sådan der. Altså fordi, at jeg træner min ryg, jeg træner hele kroppen. Når jeg går med min blindestok, det kan også godt være lidt hårdt for min højre arm. Så igen, altså gode armbøjninger og gode armeøvelser generelt. Så igen, så jeg kan holde til de ting, jeg egentlig laver i min dagligdag. Så det er lidt om, altså... hvorfor jeg træner. Og det er jo det, du også skal finde ud af. Hvorfor vil du gerne i gang med at træne? Hvad kunne træningen give dig? Hvad vil være godt for dig ved at træne? Det er helt sikkert den første ting, man skal prøve at finde ud af. Så den anden ting, det er jo det der, hvad skal man i gang med at træne? For der er jo alt muligt. Altså, der er yoga, og der er gymnastik, og der er alt muligt, altså sejlsporter og almindelige fitnesscenter. Så er der jo hjemmetræning. Det er jo noget, som jeg elsker. Og der vil jo komme mandagstips her i et godt stykke tid i hvert fald. Så det kan du jo lade dig inspirere af. Så er der også judo. Det er jo for eksempel en god sport for os med et synshandicap. Det er en sport, hvor man sådan, altså kommer tæt på hinanden. Og så lærer man forskellige teknikker til at tage hinanden ud af balancen. Så der er ikke noget med slag og spark, og det er jo derfor, det kan være muligt for os. Ja, men altså i hvert fald altså, tænk muligheder. Kontakt nogle forskellige klubber. Og altså, find ud af, hvad har du lyst til at træne? Svømning eller gymnastik, spring, et eller andet. Og så se, om det ikke godt kan lade sig gøre. Måske skulle der være nogen til at hjælpe dig i starten. Eller, ja, men i hvert fald... find ud af, hvad du gerne vil, og så er det bare med at komme i gang. Så har jeg sådan det er sådan et lidt skørt lille træningstip. Fordi når jeg træner, jeg løber jo altid trapper hver morgen, så tager jeg altid et stykke tyggegummi i munden, for så bliver jeg ikke sådan tør i munden, og altså, så kan man tage, altså, hvis man synes, jordbær er fantastisk, eller så er det lige lidt hyggeligt, så kan man tage det stykke tyggegummi der, og så er det jo ellers bare skoene på, og så ud og i gang. Men ja, tag et trappeløb, hop hjemme i din stue, hvis det er muligt for dig, så ud og løb en tur i naturen. Det er jo, ja, der er masser af muligheder, så grib dem, tyggegummi i munden, skoene på, og så er det bare om at komme i gang. Rigtig god træning!